Velkommen til. I international politik har man traditionelt skelnet mellem to grundlæggende teoretiske udgangspunkter. Den idealistiske og den realistiske. Med baggrund i dem har der inden for faget udviklet sig forskellige underordnede teoridannelser, der alle forsøger at forklare og opstille sammenhæng mellem de fænomener, der optræder, og de begivenheder, der finder sted i den internationale politik. Også en række alternative retninger med udgangspunkt i marxisme og konstruktivisme spiller en vigtig rolle. I det følgende præsenteres de to oprindelige hovedretninger og deres senere videreudvikling. Velkommen til. Det er Lukas, du er idealist, og Andreas, du er realist. Jo, tak. Nå, Lukas, vil du forklare os lidt om det idealistiske verdenssyn? Det kan du tro. Det idealistiske verdenssyn, også kaldet det optimistiske verdensbillede, det blev skabt siden første verdenskrig opstod, og international politik kom ind på markedet. Og det er skabt af liberalistiske tænkere, men kaldet idealismen, fordi det er en gren, der stikker ud. Og det opstod som sagt i 1800-tallet, og idealismen det er kendt for 3 måder. Og det er tro på fremskridt og den teknologiske fremtid, og så er det troen på fornuften, og til sidst der er det troen på demokratiet, og hver borger skal have en andel i styret og indrette samfundet demokratisk. Og det er mit bud på. Ja, det var så idealismen. Hvad har du så at sige om realismen? Yes. Jamen det realistiske verdensbillede, det er desværre også kendt som, blandt mange, som det pessimistiske verdensbillede. Realismen opstod i 1930'erne som et modsvar på idealismen. Realismen har en mere skeptisk syn på idealismens teorier, men samtidig er det også et mere realistisk syn. Ja, det var jo meget fint. Nu har jeg 5 emner, som vi lige skal tage op her. Nå, Lukas, hvordan ser du så på fremskridt inden for idealismen? Jamen inden for idealismen, der ser vi fremskridt som med styrke og forlagtighed, og et godt solidt samarbejde mellem staterne. Og der skal fokuseres på de fælles interesser og intentioner mellem lande. Det er det, vi fokuserer på i fremskridt i idealismen. Okay, Andreas? Ja. Jamen fremskridt inden for staten gør det muligt at hjælpe med økonomisk hjælp og en eventuel mistillid til staten er derfor ikke en mulighed her i vores tilfælde. Okay. Enhederne. Hvad mener I der? Jamen her i idealismen, der mener vi enhederne. Med enheder, der er staten ikke længere enheder, men samarbejder i brede politiske forlig, og også med blandt andet i organisationsaktører og oprørsorganisationer, og blandt andet også transnationale bevægelser. Yes. Jamen vi realister mener, at staterne er de eneste enheder, og alle andre aktører de er underordnet. Men hvordan ser idealisterne på magtstrukturen inden for de forskellige stater? Jamen, i idealismen, der ser vi magtstruktur som, at der er ikke nogen magtstruktur simpelthen. Og det skyldes, at det er vanskeligt at sammenligne forskellige aktørtypers magt. For eksempel, hvad de kan byde ind med en eventuel krig. Og derudover så bliver magtudøvelsen i større grad irrationel. Og siden den kolde krig, der har vi næsten ikke mærket noget til krig, udover i Asien og i Mellemøsten. Og sidste skyldes der også en sondring mellem forskellige typer af magt, hård magt og blød magt. Men vi skifter lidt til at bruge det. Så kan jeg stille dig det samme spørgsmål. Jamen med magtstruktur, der ser vi et klart hierarki mellem staterne, som der er bestemt af fysisk magt, økonomi, teknologi og militær. Og det vil sige, at vi ender ud med et hierarki, der er bygget af supermagter, stormagter og små stater. Ja, det var så alt, hvad vi nåede at bringe for i dag, men se med næste uge, hvor jeg forventer at få besøg af jer to igen, hvor vi skal snakke lidt videre om de to ideologier. Farvel. Velkommen tilbage. I sidste uge der afsluttede vi lidt bræt, men jeg har igen besøg af dig, Lukas, og dig, Andreas, som er idealist og realist. Vi skal starte med at snakke lidt om adfærdssynet inden for jeres verdenssyn. Ja, men inden for mit verdenssyn, idealisterne, der er staterne styret af politiske processer,
og herunder beslutningstagernes præferencer, altså det de helst vil. Yes, jamen realisternes adfærd, den er ligesom bygget på, at staterne er styret af nationale interesser, for eksempel geografisk placering, størrelse og økonomi. Et godt eksempel kunne være Sovjetunionen, som der var interesseret i at få atomvåben på Cuba. Yes. Fred er jo meget omdiskuteret her nogle dage, men hvordan ser du på fred i verden? Hos os i idealister, der mener vi, at fred det skal ske i fælles interesser. Derved demokrati, og freden den skal sikres imellem et kollektivt sikkerhedsnet, for eksempel som vi kender i dag FN. Okay. Jamen, vi realister mener, at vedvarende fred det kan ikke opnås på grund af anarkiet og statens modsatrettede interesser. Midlertidig fred kan derimod godt opnås ved hjælp af, eller hvis der er en magtbalance til stede. Her fik vi så et indblik på, hvad realisme og idealisme er. Tak til Lukas og Andreas, fordi I gad med op. Vi kommer tilbage næste uge. Tak for nu. I må bare cutte det ud, før vi begynder at grine. Det var også meget godt. Jeg tror, man kan bare se mig.